Der kom ikke lige nogen video fra tirsdag. Det er faktisk fordi, der skete faktisk 0x tirsdag. Jeg holdt træningsfri. Det var meningen, jeg skulle være nede og spinde en time om aftenen, men jeg har simpelthen glemt en aftale, jeg havde lavet klokken 5, og spændingen var klokken 5, så det kulminerede lidt. Så det har nok også noget med at gøre, at det gik så godt på halvmaraton, at jeg har holdt en del pause i går. Nå, jeg har lige puttet 1000 kalorier i hovedet, og jeg tager 3 af sådan nogle her med mig, der er 100 kalorier hver. Og det er onsdag, og det var i sidste onsdag, hvor jeg på næsten ingenting og dårlig mave og var ude i hegn og alt muligt. Løb 21 km på 1.33.53. Og jeg har lige blevet lavet bumlum 2 gange nu. Så 1.33.53 to beat. Det er bedre at være udenfor. Jeg har puttet flere kalorier indenbords, og jeg har 300 kalorier med. Jesus. Oh. En 32.46. Så det er 1:13 hurtigere. Samme rute rundt. På en 400-500 kalorier mere end sidste gang. Nej, 600 kalorier mere. Her indtog. Så 900 inde. Fordi det var 8 x 100, og så en lille smule energidrik, der var tilbage for i morges her. Så. Og jeg pruttede kun lige på en gang, lige sådan. Ellers så kørte det nu ellers. Så. Succes! Så nu tager vi lige et kvarter her i isbadet. Meter morgensvømning, selvfølgelig 25 meter bassin, men uden voldsom afsæt og alt det der, bare lige vende og så afsted igen. 28 minutter og 8 sekunder, og det var ikke engang sådan, det var kun de sidste, da jeg kunne se, der var, jeg tror 350 meter tilbage, og så fyrte jeg den sgu af, ellers var det bare ren svæv. Det var helt vildt, som mig herefter har svømmet de her 4-5 gange i ugen i 3 uger af streg nu, hvor man vidtlede sådan, tænkte, hvad? Nu øver vi simpelthen teknik og masser af små 1.500-2.000 meter sæt, altså hvor man kun har svømmet, hvor man har været frisk til det. Trods jeg har været på kur, så har jeg svømmet de her 4-5 gange i ugen, og det har givet helt vildt, så da jeg fik dragten på nu, jeg kunne bare mærke, hvordan jeg bare sådan var glidende i. Så 28 minutter og 8 sekunder. Det er nice. Det er sådan set et eller andet sted lidt nice. Det var da tæt på, at den sagde 92,8. 92,9, det er også max accepteret. Det må jeg sige. Det er 6 kilo på 3 uger. Tilfredsstillende, synes jeg. Og jeg har der tværtimod kunne træne max. Så det er ikke sådan, at jeg kan sige, at min diæt den er gået ud over min træning. Tværtimod. Fordi jeg var ligesom ude at løbe i onsdags. Og det var jeg også for i onsdags. Halvmarathon begge dage. Og begge dage sagde jeg faktisk PR på halvmarathon. Sidste onsdag var det 33 noget. I onsdags gjorde jeg det på 32 noget. Så jeg var et minut
og 13 sekunder hurtigere i onsdags her. Så ja.